stort tillykke til U17-pigerne fra Ajax København. Og så skal vi naturligvis også, kære publikum, give en kæmpe stor hånd til dette års vindere af HI Elite Cup. Det var altså U17-pigerne fra GOG. Stort tillykke til spillere og ledere fra GOG og U17-pigerne. Der er altså efter en finalesejr på 18-14 kan lade sig kåre som stævnevindere. Et stort tillykke til U17-pigerne fra GOG. Og så til allersidst, ja, der skal vi have kåret en stævnefejrer, som skal have en lille præmie for det også. Og her er valget faldet på GOG's nummer 33. Hun hedder Freja Koch. Stort tillykke til Freja. Stort tillykke til U17-pigerne fra GOG, og også en stor tillykke til U17-pigerne fra Ajax København.